Hej, jeg hedder Brian Bloch. Jeg er ejer og indehaver af Vestjysk Rustfri Montage, som er en smedvirksomhed, der ligger i Varde i Vestjylland. Vi hos Vestjysk Rustfri laver service og montage, vedligehold, ombygning osv. i lokalområdet. I udlandet også laver procesudstyr til fødevarer, kemi og medicinalindustrien. Vi har den brede produktion. Vi har et isoleret sortjernsværksted. Vi har rustfri for sig selv, pladebearbejdning, rørlæserskæring, rørbukning osv. Den samlede helhed gør, at vi synes jo selv, at vi er en interessant butik for mange andre. Vi kan være den der one-stop shop, som vi nogle gange kalder det. Jeg tror, vi havde 700 kvadratmeter til at starte med. Alt i alt. Jeg tror, 3 ansatte, da vi overtog det. Og har stille og roligt bygget på med de eksisterende kunder, der har været, men hvor det dengang var meget minded på service og montage ude, hvor vi over tid stille og roligt har bygget værkstedsdelen på, og projekterne bliver større og tungere og bærer igennem også økonomisk. I forbindelse med afslutningen og den endelige finansiering af vores nybyggeri i 2021, kom vi i kontakt med Kompas Bank og fik ret hurtigt en rigtig fornuftig dialog med dem, hvor jeg synes, at det spændende ved dem, det er, at selvfølgelig ser de på tal og muligheder den vej rundt, men de kigger også rigtig meget på personer og idéer bag det. Meget forstående og meget imødekommende på den front, og vil det rigtig gerne, når de kan se, at det giver mening, og man selvfølgelig også har tallene med i det, man laver. Samarbejdet med Kompas Bank har gjort, at vi har mulighed for at følge udviklingen og for at følge vores kunder i deres udvikling også. Vi er nødt til at blive ved med at bygge på, og ikke bare stå stille og tænke, at vi er verdensmestre i dag.